Operation X afslører firmaet Handy Help, der nu er blevet anmeldt, og mere specifikt firmaets direktør Sabit Tofekki, der er ramt af muskelsvind. Sabit Tofekki har mange hjælpere ansat, blandt andet hans bror og hans mor. Københavns Kommune har mistanke om, at han har svindlet med kommunens penge. Gennem sit firma har han ansat sin egen mor og bror som handicaphjælpere til en løn på 75.000 kroner om måneden. I dag kører Sabit Tofekkis bror blandt andet rundt i en dyr Lamborghini. Her er han inde ved firmaet for at vise bilen frem. Det er Sabit i kørestolen, der er ude for at få et kig. Broren er så glad for firmabilen, at han lægger billeder og små film ud på internettet, hvor han kører rundt i Lamborghinien. Det er fuldstændig vanvittigt, og jeg håber, at politiet og andre vil tage nogle næste skridt. For det lyder som om, måske der er nogle penge, der skal betales tilbage. Det var en investeringsting, vi gjorde. Jeg støder ikke på nogen måde overhovedet. Det er ikke for at gøre det ulovligt. Det er for at få den persons liv til at fungere bedre.